Vi står over for en krop umulig opgave. Hvordan kan du gynge så vildt og voldsomt uden nogen krop, Torten? Oh my god. Det er krav, man god jo. Det mener du ikke. Du røg af. Jeg røg 100% af, man. Torten, vi skal ud og finde resten af vores krop. Jeg ved ikke, hvor den er henne, men den er derude et sted. Der er mulighed for at finde højre arm og venstre arm og højre ben og venstre ben. Og ved du, hvad der er en god krop ting? En det er, krop. Hvis man havde taget noget farvet tøj på, ikke også? Som blå eller noget den stil, så kunne man måske så nemt finde sin krop. Det jeg tror, jeg har fundet en arm herovre. Jeg har fundet en arm hernede på stranden, tror jeg. Det er ikke din arm. Jeg ved ikke, om det er min arm, men nu prøver jeg den. Jeg prøver den. Jeg nægter at tro det. Jeg tager den. Prøv at se, hvordan ser det ud. Hvordan ser det ud? Nej, ser det faktisk ud. Er det hvordan? Hvad synes du? Nej. Okay, ved du hvad, Torne, stop. Stop, Torne. Du har lidt svært ved at finde din krop, synes jeg. Så her, lad mig lige give dig en hånd. Fandt du selv på den, men. Ja, men nu skal du bare se herover. Du skal ikke tage min krop. Du skal ikke... Hallo. Sådan der. Jeg kan tage min krop, du kan få lov til at tage den der pinke arm der. Giv mig min krop tilbage. Giv mig min krop tilbage, ellers slår jeg dig. Det kan være, hvis vi finder noget af min krop. Okay, vent, du får den faktisk igen her. Værsgo. Hvad er det her? Er det noget mit? Nej, det er ikke noget mit. Det kunne faktisk godt lidt være mit, det her. Hvad? Du ligner et misfoster, Torten. Du har en hale, Torten. Ja. What? Nå, det har du altid haft. Nå, okay. Ups. Nå, der er den. Nej, min ben. Nej. Ja. Nej, du skal ikke... De skal... Jeg hænger afsted. Nu ikke gå for snøvsen, vel? Nej. Torten, vi skal ud. Prøv at se. Det er faktisk meget heldigt, du har taget lige lånet ben der, for ellers ville du måske have lidt svært ved at komme med her, ikke? Altså, hvis lige kan hjælpe hinanden, ikke også? Ja, jeg er venstre ben, du højre ben. Super. Okay, lad os lige dele os op. Fandt du selv på den? Ej, det er min anden ben derovre. Nej, det er det i hvert fald. Det er det da. Nej. Det er orange. Nej, det er ikke mit. Nej. Til gengæld dernede, jeg kan se noget blot. Det er det ben, jeg tager. Jeg kan se det. Nej, det er mit. Nå, okay. Jamen, så tager jeg det ikke. Oh, yeah. Okay. Og hvad er det her? Ej, en krop. Det var nok sådan. Hey, det er min krop. Hallo. Vil du gerne have din krop, hva'? Bytter, jeg kommer lige op og krop. Okay, fint. Hvor blev du af? Jamen, jeg røg den ned, man. Oh my god, du faldet helt vildt langt ned. Nå, ved du, der er en grotte herovre. Der er en grotte herovre, jeg lige tjekker ud. Hvor er du gået hen? Du kan sende deroppe igen, jo. Jo, du skulle bare være kommet til grotten. Kom herovre. Men bare kommet til grotten. Hvor er du henne? Ja, her. Inde i grotten. Hallo, kan jeg lige få min krop tilbage, ikke også? Jo. Smid kroppen. Du smider først. Du smider først. Okay, er klar? 3, 2, 1, go. What? Hvorfor fik jeg shy girl ben? Ja, hvad er det? Du rummer sådan en mega tyk arm der. Okay, boy, det der ben, det var ikke mit. Nej, det var det rigtige ben, jeg smed. Sådan der. Nu hænger jeg. Prøv lige at se, hvordan. Det er faktisk ret sjovt, når man hænger sådan. Nej, hvor ser du dum ud, fordi man ikke... Hallo? Hallo? Nej, hvor ser du mindre intelligent ud? Nej, det gjorde det ikke bedre, det du sagde der, man. Det gjorde det der, man. Vi skal finde kroppen, og hvem er os finder den mund først? Åh, jeg har fundet et ben, man. Cool. Hey, Torten, har du nogensinde mistet nogle kropsdele? Nej, jeg har ikke lige gået hen og mistet en arm eller sådan noget. Har du? What? Ja, jeg har da næsten lige mistet min gallebjerg. Ja, okay. Det må da være en kropsdel. Okay. Fair nok. Ja. Hey, hvis der er der ser videoen nogensinde har mistet en arm eller ben, så giv den her video et like. Det er spændende at se, hvor mange mennesker, der har mistet en arm og ben. Men lige nu render jeg altså rundt ud i skoven og prøver at lede efter mine arme og mine ben. Og det er ikke nogen af mine, der ligger der. Hvor er du henne, Torten? Nå, du er lige her. Jeg er lige her. Jeg skal nok sige til, hvis jeg finder noget af dit. Det er lige måde. Hvad? Du har så meget fundet noget mit, og ikke sagt det til mig. Nej, det har jeg da i hvert fald ikke. Not nice. Det har jeg da i hvert fald ikke, man. Der er en fuldstændig tilfrossen arm herovre, by the way. Og hvis jeg finder noget af dit, så bliver det sådan noget gidseltagning. Gidsel? What? Okay. Det lyder lidt voldsomt. Jeg sidder fast. Ja, Skal jeg komme og hjælpe dig? Nej, du sidder ikke fast, man. Jeg er fri nu. Men der er grotte mere herinde, man. Der er ikke noget mit derinde, vel? Nej. Jeg kan godt bruge nogle snearme og ben. Der er heller ikke nogen igloer. Nope. Vent, hvad nu, hvis der er nogen, der har taget mine ting? Hvad nu, hvis der er en eller anden lille psykopat? Vent, der er et helt nyt område, og der kan man ikke komme ind, hvis man ikke har sådan joinet grupper og alt muligt. En eller anden, der er totalt crazy, der har taget min arm eller ben. Jeg er blandt andet til at kigge på folk. Hallo, hvor er min arm? Hvem er jeg taget min arm? Jeg kan ikke engang huske, hvordan min arm ser ud. Du har taget min arm. Nej, det er jo i hvert fald ikke. Slip det ben!
Slip det ben, Tuan. Jeg ved ikke, hvad du snakker. Slip det ben lige med sammen. Hvor er din eget ben? Du fandt et ben på et tidspunkt. Det var da ikke og slip arbejde. Den arm. Slip det ben og slip den arm. Jamen, hvis du hjælper Tuan. Med at finde min kropsdel. Nej. Det selvfølgelig skal jeg nok sige. Gør det, ja. Tuan. Slip det. Nej. Slip det. Nej. Slip. Jeg nægter. Slip som min... Det er gidseltagende. Stop, jeg skal ikke give gynge nu. Torden, stop. Okay. Vi slip. Laver en deal nu. Hvis du finder min højre fod, så får du din venstre fod. Det herover, kom nu, der er noget herover, dit herover. Så slip det først. Hvor ved du slip det? Nej, jeg slipper det. Jeg har lige kigget. Jeg kiggede rundt. Det gjorde du til synderen ikke. Du kan gå ind efter mine ting. Giv mig det så, Torden. Okay, du får... Giman. Den der arm, det gider jeg ikke have. Tak, gider sådan der. Går jeg op, og så stjæler jeg dit her. Nej, du skal ikke stjæle min arm. Så, nu har jeg begge arme. Godt, giv mig mit ben. Nej. Giv mig mit ben. Du har fundet mit ben jo. Giv mig mit ben. Nej, du får ikke mit ben. Eller, det er så dit jeg går ud, og så finder jeg dit ben. Og så får du ja, find mit du ben. Og ved du, hvad jeg gør med det? Nej. Jeg slider det, så det bliver kortere. Du skal ikke slide mit ben så op. Så du bliver lille. Så du bliver ikke særlig høj. Så bliver sådan. Så han laver en, oh boy. En lille torn. Laver en, du nogensinde har... Oj, hvad er det her henne, hva? Hey. Det er i hvert fald ikke mit ben. Der er noget lidt blåt her, og lidt hvidt. Mhm, yes. Nej, jeg nægter troligt, det er ikke mit ben. Det var faktisk ikke Tordens ben. Hvor i alverden kan man gemme et lille tigerben? Hvem er det, der går og spiser på tigerben og sådan noget? Og hvor er min ting hen? Hvor er min anden arm? Ej, noget jeg lige har lagt mærke til, også? Det er, at folk de kan jo rende rundt med vores ting, og vi kan ikke gøre noget. Nej, netop. Og du har... Det er det, du gør jo! Nej, det havde jeg glemt. Der, jeg har fundet min anden arm! Jeg har fundet min anden arm! Nej, nu kan du Dame. Begynde at klappe. Dame, kom tilbage! Giv mig min arm! Kom tilbage! Hun løber altså! Kom her! Det er hende der lige der, hun har min arm! Stop! Give! Okay. Give my arm! giv mig min arm! Nej, giv mig min arm! What? Hva? Hun død. Quick, but... Hallo? Ja, super. Hun gav dig lidt mere bare armen, vil jeg sige. Sådan så, der! Ja. Oh, thank God. Torden, prøv at give mig mit ben, så kan jeg løbe lynhurtigt hen, og så kan jeg sige til dem. Så kan jeg finde din ben. Hvad får jeg for det? Du får din ben for det! Måske når vi har fundet mit ene ben. Nej, Torden. Prøv at høre. Det går så meget hurtigere. Jeg kommer til at være så meget hurtigere med til at finde din ben. Så. Det nægter jeg at tro. Du prøver bare at snyde mig, gør du med. Overhovedet? Hvad skulle jeg gøre? Hvordan skulle jeg snyde dig? Ja, du kunne snyde mig ved at ikke at hjælpe mig, efter jeg har givet dig dit ben. What? Nej, overhovedet ikke. Jo. Det vil være sådan noget værste, han gør i hvert fald. Jeg har aldrig nogensinde snydt dig, mand! Det har du da i hvert fald. Hallo, nævn en eneste gang. Hvis du sidder og ser med din uring, og du ved, en eneste gang, jeg nogensinde snydt Torden, skriv det ned i kommentaren. Okay, der kommer ikke andet end eksempler, hvor du har snydt mig. Der kommer nul kommentarer. Hele kommentarfeltet bliver bare spammet med, der har du snydt dig, og der har du snydt dig. What? Det gør det 100% men. Torden, husk du at kigge om... Jeg ved ikke, hvordan din ben ser ud. Ved du overhovedet det selv? Du har ikke fundet nogen, jo. Jeg mener, de er hvide. Lidt i tvivl. Jeg mener, de er hvide bukser. Ej, altså, det gælder om at se grim ud, jo, i det her spil, ikke? Nå, jamen vil du så have dit ben tilbage? Hvad? Det gælder om at have en grim karakter, som ingen gider have. Nej, jeg har fundet din arm. Hvad? Der er en, der slog mig ihjel! Hvorhenne? Hvorhenne? Jeg kræver at vide. Min krop. Du er så færdig. Jeg kræver at vide. Det er ikke mig. Nej, du er en eller anden dude. Jeg kan se dig. Og bare stjæler min krop, gør han med. Hvorfor har du mit ben? Jamen, det er fordi, han tog min krop. Det er der, hun havde bedt af mig. Kom her, man. Prøv at se, hvis jeg slår mig ihjel hele tiden. Hvor er dine ben, Torden? Jeg kommer til at slå mig ihjel. Jeg kommer til... Ja, det der, det er nok. Det er jo ikke noget, man kommer til. Jo, jeg kommer til at slå mig ihjel, okay? Med fuld overlæg og mor det hele, dog. Ja, i den grad. Hak ned med dig, man. Hvad er det, der kan foregå din... dernede? Kom her, Tyler. Kom her, man. Har han din ben? Ja, han har din krop. Han har min krop, man. Stop, Tyler. Stand som. Tyler, stop. Det kommer... Jeg kører en taser. Nu er en simpelthen drone. Hallo, han stoppede. Kom nu, gå hen til ham. Nej, han har en kniv, man. Jamen, det har du da også. Ved. Jeg har ikke noget at tase om. Ha! Så var det andet Tyler, man. Nej! Hvorfor kigger han? Nej, han har ikke noget at tage mit ben. Han har stjålet mit ben. Åh, nej. Prøv at se. Oh my god. Jeg blev det. Tyler, kom her. Der. Han er herinde. Ja, der. Jeg hjælper dig nu. Jeg har også en taser. Har du også en... Jeg har også en taser. Hvor er det henne? Hvad? Han er løbet ind i det her special område, vi ikke kan løbe ind i, mand. Så kom du ud, Tyler. Din lille bankbog. Total camper, man. Kom nu herud. Kom herud. Altså, jeg... Åh, jeg har fundet mit ene ben! Ja, men nu mangler du stadig det andet ben. Oh, yeah.
Ja, som og han har lagt. Hvor er det? Han har lagt ind i det der område der. Hvor er det? Hvor er benet? Det ved jeg ikke. Han har taget det med, og så har han bare gået afsted. Ja, okay, super. Men tror han også mit ben? Ingen ved, hvor det er. Hvordan er det ham der? Han prøver at slå dig ihjel, man. Goddammit, man. Tag en ting. Tag en ting. Sådan. Sådan der. Sådan der. Jeg stjal faktisk hans overkrop, men så bytter jeg min egen ud, åbenbart. Det er indtøren. Jeg kan se din krop, og mit ben ja, ligger derinde. Jeg kan også godt se den. Ej, det må jeg nok se. Jamen, man. Man kommer aldrig nu. Nej, stop nu. Du skal ikke myrde. Stop. Du er det værste menneske. Kan jeg få et skud? Nu kommer Tyler, Torden. Rip dig. Rip dig, Torden. Rip. Nej. Hjælp mig lige med en. Hallo, han tog dit ben. Torden! Hvorfor er det, jeg spiller de her spil med dig? Jeg vidste, du fokuserer mere på at myrde mig, end på at hjælpe os. Åh, han tog dit ben. Du kan ikke hoppe eller noget som helst, mand. Jeg er bare fanget, fordi jeg kan ikke engang hoppe over den lille bitte stykke gul stykke. Jamen, det er der. Nede med der er en, der har taget helt vildt meget af det. Herhenne. Kom her, med dig. Jeg tager lige dit ene ben. Sådan, perfekt. Du har ikke bare taget min ting. Jo, jeg bliver nødt til at tage min ene ben. Overvej lige, hvor lang tid du gik rundt med mit ben, Torden, som så lige pludselig blev stjålet, ikke? Torden, ja. Vi er nede i Island. Der er din krop. Din krop er nede i Island. Island? Okay, jeg kommer til Island. Kom til Island. Åh, hun har smidt din krop. Hun har fået nok af den. Hun kunne ikke lide den. Hvorfor skal du? Hvad, men? Du er ikke bare fornærmet på den måde. Men det er da ikke mig, det er da hende. Det er da hende, der smidte din krop. Det er dig, der fornærmede mig. Overhovedet ikke. Kom. Det er det. Kom så, Torden. Skynd dig ind, ham der tager den. Ind Mathias tager den. Mathias tager den. Han vil gerne hænge Torden krop. Okay. Sådan. Tillykke. Du skal ikke myrde Mathias. Du skal ikke stakkes Mathias, mand. Stop. Kom her. Kom til at tage din ben, gør jeg. Nu løber jeg ind i sandverden og ser, om jeg kan finde mit ben herinde. Der er også lige dit andet ben. Aha, begge mine ben er her. Tyler, din noob. Sådan der. Sådan, jeg er complete. Så? Jeg er helt nu, Torden. Jeg har også collectet alle body parts. Det var bare ikke min egen. Okay, der er inde i pyramiden, eller der er sådan, ikke helt... Der er inde i sandland, der er et stykke af din krop. Altså, jeg prøver at få mit ben lige nu, men jeg kan ikke få det selv. Jeg bruger for din hjælp. Hvor? Nej, jeg har fundet det. Jeg har hjælp. Sådan der, så. Okay, så det sidste, det er inde i sandland. Skal du bare ind og hente det? Sandland, okay. Kom, Torden, vi skal igennem den her sandstorm i 40 dage og 40 nætter. Eller det 40... Ej, hvor min mund tør, man. Sådan der. Så var det. Der lige er min fod. Lige der. Der er din fod. Da-da! Tag din fod. Og hvad gemmer sig der herinde, Torden? Oh, yeah. Wow. What? Hvad gemmer sig? En hemmelig... What? Hvad? Du er skæmpe! Det gør du ikke. Det gjorde du ikke. Kom her. Electrocuted. Kom her, man. Stop. Torden. Torden. Kom, jeg kan ikke bruge den. Kom her. Selvfølgelig skal du ikke bruge den, Torden. Det er mega farligt. Du kan risikere at give mig stød og sådan noget. Nej, nu stopper du. Stop. Du skal ikke være så sart. Kom her, man. Du har speed på, kan jeg se. Nej, det har jeg i hvert fald ikke, man. Sådan der. Yes. Ta-da. Nej. Sådan der. Plus en i score til mig. Og nu skal vi ud og finde kroppen igen, Torden. Er det det gælder om? Ja, yeah, det gælder om at finde din krop, så du kan blive hel, ikke også? I know what I mean. Der er min arm her. Perfekt. Og så jeg hopper jeg afsted på min arm her nu. Hu, hu, hu. Jeg er meget stærk, nemlig. Ja. Hvad er det, du har i panden? Hvad? Nå, hvad den, mener du? Den skyder. Wow. Oh, er det min krop, det her? Nej, det var det ikke. Rimelig sikker på, at din krop den er nem at finde. Den er sikkert i junglen eller skoven et eller andet sted. Hvad skal det betyde? Du skal ikke sige, at du endnu en gang er ved at stjæle min kropsdel. Nej, det... Du stjæler flere kropsdel for mig, end ham der Tyler, han gjorde, mand. Jamen, det er fordi, at som en god ven, så passer jeg på din kropsdel. Nej, det gjorde du netop ikke. Du tyvstjålede mig, så fik jeg mig lige igen. Har du måske ikke lige sådan pengelig penget på det? Det var i hvert fald ikke. Det var nogen, jeg må selv skaffe den, efter der var en anden, der har stjålet dem. Det var ikke sådan, at du gav mig på noget som helst tidspunkt. Nej, okay. Er det min arm? Jeg tror det ikke. Det er ikke min arm, det der. Det er ikke min arm. Men det her, det er faktisk min arm. Ja, det er din arm. Så hvis jeg nu slår ham her ihjel... What? Hvorfor myrder du bare tilfældig uskyldig? Det er så, jeg kan tage deres ting. Jeg skal finde nogle orange ben. Hvor er der nogle orange ben? Øj, der er min krop! Sådan der. Nu mangler kun min ben, Torden. Hvad mangler du? Hvad er det der? Hvad er det der? Kom her. Det er så, jeg kan... Torden, jeg bliver nødt til at have den, ellers kan jeg ikke løbe. Slap nu af, Torden. Du skal nok få den. Torden, stop. Kom her. Stop. Så skal vi lige lave en operation her, så den der, så. Torden. Se nu, Torden. Nu kan jeg ikke bevæge mig.
Nej. Okay, fint. Du kunne bare spørge, om vi kunne bytte i stedet for. Kan jeg tage flere kropstøj? Gjorde du ikke? Nej, det gjorde du ikke. Hallo, et eller andet. Jeg puncher dig. Du skal ikke yre. Torden, det æder med noget af en overreaktion. At gå fra en punch til myre. Hvad mener du, det er ikke overreagere? Ja, mega. Ja, du har ingen grund til at slå mig længere, mand. Jeg har fundet din del herinde. Det har jeg da. Nej, det ligger herinde. Nej, jo, det gør jeg. Der gør ligger fire dele eller noget. En af med din. Nej. Jo, det... Okay. Jeg tror ikke på dig. Fordi der, du er ikke til at stole på, mand. Du har lige, fint. Du har lige trukket en kniv frem. Fint, du har lige hævet en kniv frem, Torden, i forbindelse med det her. En tordenarm. Jeg tror, jeg har fundet... Nej, det er en andens ben. Hvad? Har du fundet min arm? Der ligger der ikke nogen af mine arm. Det gør der faktisk. Men jeg har ikke brug for den, fordi jeg har allerede arm, så det er fint. Jeg gider ikke, som så derfor. Så nødt jeg manuelt at komme op og hente den, fordi du er så dårlig at give mig den. Er det hendes ben, det her? Jeg ved ikke, om det er hendes ben. Nu får hun den. Jeg gav hende den. Hvor er det min ben? What? Hvorfor er mit ben inde i sandstormen, Torden? Det er den der i hvert fald ikke. Jeg har lige fundet ben inde i sandstormen. Jamen, det er ikke det. Kom. Stop nu! Du har ikke bare tænkt mig, at det bliver en måde, men. Hvad sker der? Stop, Torden! Hvad laver du? Du er jo syg! Du kan ikke bare... Hvad laver du? Jeg har fundet dit ben. Jeg har fundet dit ben. Skal du... Kom med min arm. Kom med min arm. Ja, nej. Du skal stop. Du skal stop. Sådan der. Du er forfærdelig. Hvorfor tager... Hvor er dine ting henne? Hvorfor jamen, finder du ikke bare din egen arm i stedet for det der? Jeg fandt den faktisk herop. Jeg tror, det er den tæver, der river armen af dig, for at jeg kan få lov til at få min arm og min ben. Du skal da ikke bare rive armen af mig. Det er så typisk dig. Altid bare rive lemmerne af mig, man. Det bliver jeg nødt til, for ellers får jeg dem ikke. Men nu får jeg point nummer to før dig i. Se mig. Wow. Jeg har to point i at finde og min så krop. Så blev jeg kropsløs. Yes. Prøv lige at lad os gå op her og kigge på highscoren. Hvad i alverden er det, der lige er lige her? Du skal. Hallo, slap nu. Så. Myrdede du mig? Operation. Myrdede du mig? Giv mig mit ben, mand. Sådan, tak. Du kan sgu ikke bare myrde mig for ingen, absolut ingenting. Det kan jeg da. Vil du se mig gøre det igen? Kom og giv mig din ben, så. Man kan hoppe ind i de her blobs, ja. Nej, hvor er det synd. Men hvad gør det? Det gør jo ingenting. Ingenting overhovedet. Du ligner bare sådan en udstilling. Jeg er en udstilling. Hvis vi scroller ned på leaderboardet top 100, er vi i Aarhus Læk i nærheden. Der skal man have 201 point. Vi har kun 2 point lige nu, Torden. Vi ligger ikke engang top 1 eller 5 på den her server, mand. Har du fundet dine ting, monstro? Nej, Torden, det er det ikke, bror. Tak fordi du så med alle sammen. Klik på den video lige der, og så får du dine arme og dine ben. Eller så får du se en ny video her fra os. Tak fordi du så med. Klik på den video. Hej hej.